Hvor er du, Louise? Hvad laver du, far? Mamma, du der kigger på Louise. Hvor er Louise, kan jeg være? Ja. Men Louise kommer snart, ikke? Har du ringet til hende? Ja. Tag lige din mobiltelefon og ring til hende igen. Hvor er den henne, din mobiltelefon? Hvorfor kan den ind i fars soveværelse? Nå. Louise, hvor er du henne? Jeg synes, du skal hente din mobiltelefon og ringe til hende. Prøv at gå ind og hente din mobiltelefon. Hvor har du i dummet? Nej. Hvor er hun henne? Hun kommer snart, ikke skat? Hun skal lige køre hen. Okay, hun kører hen. Hun skal køre her hjem til dig. Kom du med indenfor, det er koldt. Nej. Louise. Hvor er du med, hvor er det for? Louise kommer og leger med mig. Ja, hun kommer og leger med dig. Og spiser aftensmad med dig. Så hvad skal vi lave til Louise til aftensmad? Havregrød. Det tror jeg lige. Ej, ikke havregrød. Hvad skal vi så have? Hvad tror du, hun godt kan lide? Hvad skal vi lave? Vi to kan lave noget til. Skal vi lave kage? Ja. Det kan man ikke spise til aftensmad. Hvad med vi laver toppelmos? Nej. Nej? Hvad kan vi lave? Kan vi lave noget? Nej. Nej. Du, der med. Vi kan lave spaghetti. Nej. Hvad skal vi lave? Vi kan lave gummi. Gummi? Ja, ikke far. Jeg kan ikke spise gummi. Det må jeg godt have. Gulerod, gummi. Så kan du få. Så kan jeg Louise. Kakaois. Kakao. Kan vi få. Hvad med vi laver frikadeller? Det kan vi ikke. Vi kan få noget kakao. Og så laver de noget kakao. Det vil du gerne? Fordi over i Netto har vi lavet det. Har de lavet kakao i Netto? Kakao. Det kun på Amager. Hold kakao er jo ikke aftensmad. Og det